Hvad sker der ikke med jorden? Hvad sker der med hvor meget vinder han får? Det ikke er færdig. Mener du? Hvor meget vinder han får? 24. 24. Hvad mener du med det? Hvad er det? End of match procedure. 24 hvad? End of match procedure, ligesom med alle andre kampe. Det gider jeg ikke lige klar her. 24 hvad? Hvad siger du? 24 hvad? 24 boosters. Og en plads for Danmarksmesterskabet. Hvad du? Jeg er med mange booster. Hvis jeg kan få jer til det, vil I så holde jeres hænder lidt længere ude over jeres straps i stedet for? Så kan jeg se feltet også. Du tager det lidt hver gang, det er et nyt kort for at få deres stik. Jeg filmer. Hvad? Jeg filmer. Nå, så du får deres stik? Nej, jeg har deres stiklister. Ej, hvor heldig. Det er det gode ved at være dommer. Jeg ligger top 8 ud. Gør du? Ja. Hvor bliver de lagt ud? Jeg er lige lidt dag. På dagsiden? Begge dele. Åh, nice. Åh, nice. Åh, nice. Jeg ved, hvad jeg skal med. Jeg er syg. Jeg havde bare en ting. Jeg er det bedste for hver ting her. Vi filmer dem simpelthen. Nej, du kan slet ikke. Og papir, du kan ikke. Ja, det er ikke. Undskyld. Det er fordi, jeg skal have sovs af på min. 0. Minus 12. Det er bare væk. Det er ikke så roligt. Som en grej. Hvad er det på? Jeg er på 5.900. 5.900? Ja. Og så angriber du? Ja. Og så er jeg på minus 5.600. Og så er det mig. Discarder først mod Mopis. Nå, skal jeg vente? Brunds for Royce. Ja. Ej, jeg havde en Ja. Så er Mopis. Ja. Angriber. Buk. Smøs er du 15. Nej, så er du 5. Sådan der. Så der. Du får den tur, hvor det går. Hvad? Det var den tur, hvor det faldt i går. Ja. Hvor stor? Så er du på 4-3. Jo, nej. Det var rød. Okay, jeg har vundet Overløbet. Nå, desværre. Ej, det er jo mere end det er ikke meget mere. Han går med begge to. Det er Carter du breaker. Ja. Så er den lige pludselig nu meget. Det er 300, 400. Så har den været 900. 1000. Okay. Så dig. Nå, tjek. Ja. Nej. Havler. På den? Ja. Tjener. Twister. Så spiller jeg den der. Så tager jeg rundt. 10 minutter tilbage. Og så smadrer jeg 3. Og så er det dig. Game. Kør. Godt, Jacob. Godt, Jacob.